Velkommen til min YouTube-kanal. Mit navn er Igor Stokkanal. Her har vi IC3-toget. 52. 6. 5. Med røde døre. 54. 6. 5. Og røde døre. Og 50. 50. 6. 5. Mit navn er Igor Stokkanal. Husk at smide den video et like, eller så ses vi bare i næste video. Herfra Aalborg Banegård, år 2020.